Hej, jeg er klar med dagens 2 kort. Det første, det er skynieren her, som hedder Sorrow, altså sorg. Og det andet kort, det er sværdenes S. Og skyerne og sværene, det er jo kort fra den samme række. Det er tankekort, så det er altså processer, som vores tanker tager os igennem. Sorg her, vi kan se munken her, som er gået for sig selv for at gå ind i sin sorg og finde, hvad det er, den stammer fra. Og det er et meget mørkt, gråt rum, og det er hårdt at sidde der, og han giver altså slip på den, han græder, han lader den komme ud, så han kan lære den at kende. Og bagved ham, der er den her klarhed, den stjerneklare nat. Så det er der, han kommer ud, når han er gået igennem sin sorg. Og det kortet her vil opfordre os til, det er, at hvis vi er i en sorgperiode, eller har været det, eller er sammen med nogen, der er i en sorgperiode, jamen så er det vigtigt at have respekt for sorgen, altså at lære den at kende og gå ind i den. Vi har sådan en tendens som mennesker til, at det, der gør ondt, det skal fejes af vejen. Så vi kan let gå i offerrolle, gå i smerte, hvor andre folk så vil komme og pleje os og prøve på at tage vores tanker et andet sted hen og få os ovenpå, så vi kan blive glade igen. Feje det her ind under gulvtæppet. Men så får vi ikke gaven i sorgen. Sorg, det er så stærk en følelse, fordi det er noget meget vigtigt for os. Man siger, at sorg, det er mistet kærlighed. Så det er noget, der er dybt vigtigt for os, vi har mistet, når vi mærker sorgen. Det kan både være en drøm, som ikke kom i opfyldelse. Det kan være en plan, som ikke gik. Det kan være noget, vi vitterligt har haft, som vi har mistet, som skaber den her dybe smerte. Men når vi kommer ind i sådan en dyb smerte, så er det jo fordi, at det er noget, der er vigtigt for os. Og hvis vi går helt ned på bunden af smerten og mærker efter, jamen så kan vi også få defineret fuldstændig, hvad det er for en grundlæggende værdi, vi har, som vi bliver gjort opmærksom på med det her. Altså vi har noget grundlæggende, som er utrolig vigtigt for at skabe tilfredshed og glæde i os. Og det bliver vi først opmærksom på, eller det er i hvert fald en hjælp til, at vi kan blive opmærksom på de her grundlæggende værdier, når vi oplever sorg. Smerten ved, at nu er vi ikke i den her værdi mere, nu kan vi ikke leve den her værdi ud. Så det er altså den gave, der ligger i sorg, det er, at vi pludselig kan blive opmærksom på, der var noget, der var utrolig vigtigt for mit liv, for min væren. Der er selvfølgelig også andre måder end at opleve sorg, man kan finde sine værdier på, men sorg, det er bare en ret kraftig indikator på, det her, det er en dybt grundlæggende værdi, som jeg er ved at miste, eller som jeg kan få klarhed på. Og når vi har fået den her klarhed, jamen så har vi også, der er den her stærke mørkegrønne sværd. Altså mørkegrøn, det er jo sensommerens farve, det er der, hvor man har suget viden og energi og kraft til sig. Så får man altså den her klarhed på, jamen, når det her det er så vigtigt for mig, jamen, så er det det, jeg skal gå efter. Hvis vi har vores grundlæggende værdier på plads, jamen, så er det meget lettere at gå ud og være stærk og vide, hvad vi skal gå efter, hvad vi skal skære fra og hvad vi skal tage ind. Så klarheden her kommer simpelthen efter en sorgproces, hvor vi har fået lov til at være i proces og give os selv, i stedet for at gå i offer, i stedet for at skubbe sorgen væk, jamen så giver vi os selv tid til at gå ned på bunden. Det kan faktisk også lette sorgen væsentligt hurtigere, når vi er klar over det her, at den her smerte, det er fordi, at jeg er på vej længere væk fra en grundlæggende værdi, jeg har. Nu vil jeg finde værdien, og så vil jeg finde den et andet sted. Sorgproces er vigtig. Selvom det gør ondt, så er det vigtigt at gå ned i den, og så klarheden bagefter er også vigtig, at vi tager den og går videre imod og få den her værdi skabt for os selv igen. Så der er meget styrke i sorg. I dag finder vi klarheden efter sorgen, og i dag der bliver vi klar over vores grundlæggende værdier ved at gå måske tilbage i tidligere sorgprocesser, gå igennem den sorgproces, vi eventuelt kan være i, eller ved at hjælpe en anden ved at gå igennem og finde
lyset i den sorg, gaven, den grundlæggende værdi, der er i det, man har mistet. Så rigtig god fornøjelse med det.